Nå, for satan. Skal vi tage en spil Noita med den nye skærm? Så er det over. Alright. Du skal ikke genstarte, vel? Nå. No. Ja, ja. It's so big. Jeg prøver lige at spille Battlefield. På høj opløsning, det går sgu ikke. Jeg må nøjes med fuld HD, hvis jeg skal spille Battlefield. Men det er stadig ret lækkert. Fik også arbejdet en lille smule med den her nye skærm. Ja, det er sgu også bare fedt. At man ligesom kan se det hele på en gang. Man kan have masser af kode, SQL, C#, hele lortet. I can see it all. Så, Merry Christmas. Okay, hvad har vi så her i små fisser? Det er en lortestav. Det må jeg sgu sælge om. Hvad har vi ellers? Hold. Men i den gamle skærm, der havde jeg ligesom sådan en ting, der hed gamer mode. Så man fik lidt mere skarpe farver og sådan noget. Det mangler sådan set lidt nu her. Altså det er den samme farve. Eller hvad det hedder. Så der er noget gamer mode, hvis man lige bruger den der knap her. Men jeg er ikke helt tosset med farven. Den er meget hvid-agtig. Eller sådan gråligt. Der er sådan noget black stabilizer. Anyway. Whatever. Oh shit, man. Så skal vi ikke bare sige, skriv i kommentarfeltet, hvad for nogle spil, I synes, jeg skulle tage for at prøve det af. Nu med ny skærm. Både med flere hertz og pixels og størrelse. Det går fra 24 tommer så op til 32 nu. Så den er jo kæmpe. Og så er den der. Det er sgu stonks. Lille lortunge. Kæft for nederen. Fuck det der. Det overgår ikke det der. Simpelthen for gammel til det pjat der. Nej. Så er den da. Nå. Det var satans. Der er måske en, der har telepatitis. Åh, oh, shit. Så det er.
Nå, men det er jo sådan, hvad fanden hedder det nu? 10. december. Og jeg er sådan set officielt juleferie nu. Holdt ikke så meget ferie i, hvad fanden hedder det nu? I sommers. Ikke andet end for længe weekend, så det bliver sgu tiltrængt. Fuck it. Hvad kan den så? Det var ikke meget hurtigere. Det var spildt. Nå. Og spørgsmålet dør nu. Jeg er ikke kommet særlig langt i Nightmare Mode. Jeg plejer altid at dø hernede. Simpelthen for sindssyge, mand. Så jeg er allerede under halvdelen af livet. I det dyreplager. Okay. Fuck you. Alright. Lad det være starten på en ny epoke, æra, whatever. 1440p, 144 Hz, 32 tommer. Yes, sir. Må I have en glædelig jul og godt nytår. Så nu ser vi. Det kan godt være, der kommer en masse video med alle de forskellige spil, vi har set efterhånden. Altså Dirt Rally, hele lortet, Wargame. Lige for at kigge på det hele. Så altså, det kan godt være, at jeg lige smider en optagelse. Og finde ud af, hvorfor nogle spil jeg rent faktisk skal køre på 1440p og 144 Hz. Indtil videre så er det jo ikke mange. Så, ja. Alright, hygge, hejsa.